Hej alle sammen, jeg er Castle Power, og velkommen til 8. episode af min Hardcore Survival Minecraft serie. Jeg er fortsat i The Nether, og jeg er på jagt efter en ghast, som jeg har kunne høre i hvert fald 5-10 minutter nu, og jeg kan simpelthen ikke finde den. Man kan høre den, men jeg kan ikke se den. Det er umuligt. Jeg er gået lidt rundt, eller meget rundt vil jeg sige, ud væk fra portalen i den modsatte retning af den vej jeg gik før, i min søgen efter en ghast. Og jeg har kunne høre en, ja som sagt de sidste 5-10 minutter, men jeg har ikke kunne se den. Så nu er jeg faktisk lidt ved at give op, og har lyst til at komme væk herfra og hoppe tilbage til, hvad skal man sige, oververdenen igen. Så det har jeg tænkt mig at gøre. Møder jeg derimod en ghast på vejen tilbage til portalen, så vil jeg selvfølgelig hellere end gerne prøve at klare det her achievement, ellers så må jeg altså sige, at jeg sætter det på pause, for jeg kan høre det. Altså, mine ører fortæller mig, at der er en ghast lige der ved det lava, der løber ned, men... Shit, mand. Et chok, jeg fik. Holy fuck, et chok. Det var jeg sgu ikke forberedt på, det der. Crazy. Den kom ud af det blå. Det var fuldstændig sneak-attack, det der. Det var rimelig scary. Og så smuttede den bare igen. Puha, okay. Jamen, der fik jeg lige et lille chok der. Det må jeg ærligt sige. Hold da fest. Der er den, okay. Nu går jagten ind. Drenge og piger, det er nu det sker. Det er nu jeg klarer det her achievement. Fordi at selvfølgelig så jeg har gået og ledt efter den her ghast i jeg ved ikke hvor længe. Og det går altså ud på. Hvor skal du hen? Jeg er lige her. Kom nu. Lad være med at... What? Skal den dernede? Det giver da ingen mening at den der. Ja sådan, kom op igen. Kom så. Jeg er lige her. Mate. Der. Det var lige farligt nok det der. Den kommer sådan lidt ud af det blå. Når jeg lige sådan kigger mig over skulderen, så kommer den igen. Ja, ligesom der. Sådan. Kom så. Kom så. Ja, du er lige foran mig nu. Den begynder lige noget. Den skal bare komme lidt tættere på. Og så forsvinder den. Det kan simpelthen ikke passe det her. Det er umuligt at klare jo. Det er fuldstændig umuligt. Fuldstændig umuligt. Nå, jeg fik mig et lille chok, og så kan jeg få lov til at starte denne 8. episode med min puls oppe og hjertet oppe i halsen. Ikke at det er noget jeg specielt godt kan lide, men jeg må ærligt talt sige at jeg fik et rimelig stort chok. Netop fordi jeg har gået og let efter en ghast så længe, og når jeg så lige er ved at give op, eller faktisk, jeg havde nok halvt givet op og finde et, og bare gået og hørt den der gaslyd hele tiden. Lige snart jeg så begynder at optage, så kommer der et gas frem og skider på mig. Det er lidt sjovt, synes jeg. Nå. Men det ændrer ikke på, at jeg gerne vil tilbage til portalen. Og det er bare at følge fakterne. Jeg har brugt mit sidste kul, så det er noget af det første, jeg skal have, når jeg kommer op over jorden igen. Det er altså at skaffe mig noget kul. Og her der har jeg bygget sådan en lille hjemmelavet bro hen over lavaen. Fordi at hvis man først falder i lava nede i det Nether, så er der altså ikke meget håb for en, fordi man kan ikke bruge sit vand, som man kan op over jorden, til at slukke den ild, der er i en. Så man er faktisk rimelig meget på spanden, hvis det sker. Nå. Men det var altså det sidste håb for nu, der røg, da den gas der bare valgte at forsvinde. Jeg synes godt, jeg lige har kunne fortjent at få det achievement med hjem fra den Nether. Nu har jeg trods alt brugt en del tid hernede, og ikke fordi jeg er utilfreds, altså jeg fik jo klaret det achievement med den blaze rod der, men jeg kunne også godt tænke mig at få det her ghast achievement med. Sådan er det. Jeg kan høre en til nu, men jeg har altså ikke tænkt mig at rende rundt som en idiot og lede efter det, fordi det får man tydeligvis intet ud af. Det der irriterer mig mest ved de her ghast, det er faktisk det at... Kom så. Yes, den er god. Jeg skal lige herop, så jeg kan komme. Jeg tror, jeg skal så tæt på den som overhovedet muligt. Det var ikke mig, der gjorde det der zombie pigman. Kom så. Yes. Yes. What? Jeg ramte den der.
Jeg ramte den der. Jeg er ked af at sige det, men jeg ramte den der. Det er snyd og humbug, det her. Hvor er den henne? Wow, deroppe. Ja, så. Det er ligesom at spille tennis. Kom så. Yes, den rammer. Jeg rammer den jo. Altså, hvad vil de have, jeg skal gøre? Ærligt talt. Jeg kan ikke se, hvad det er, de vil have, jeg skal gøre. For at slå det her gas ihjel. Den rammer. Yes! Den ramte. Jeg har klaret achievementet. Det er sindssygt stærkt, det der. Big up til mig selv, det må jeg sige. Sådan, nu er jeg pumped. Nu er der intet, der kan slå mig ud. Ja, det er fint. Jeg klarer det. Hjem igen. Nu er der kun én vej, og det er hen til portalen. Og så er det hjem. Hasta la vista. Jeg er færdig med det her sted. Løbe. Jeg har taget de hurtige sko på nu. Der er ikke noget at sige til det. Det er de hurtigste sko, du finder i The Nether. Det er også de eneste, men det er lige meget. Løb. Kom så. Yes. Auf Wiedersehen. Sådan. Kæmpe klap på skulderen til mig selv for at klare begge achievements i The Nether. Puha. Så er jeg tilbage i den dejlige oververden, og solen er lige stået op. Hvad, det kan jo ikke blive bedre, det her. Jeg vil lige bruge lidt tid her på at trække vejret og læne mig tilbage og nyde, at jeg klarede det ellers umulige achievement, Return to Center. Det er simpelthen fantastisk. Nå, det næste jeg skal nu, det er at jeg skal have klaret sådan en potion. Og til det der skal jeg bruge en brewing stand. Og det er sådan en man skal bruge for at lave en potion. Så den vil jeg lige starte med at lave. Udover den der skal jeg bruge noget glas. Så jeg skal bruge noget sand. Og det burde være til at opdrive her i nærheden. Hvis jeg lige tænker mig om, hvor kan der være sand henne? Ja, på stranden, men der er ikke rigtig noget strand her. Til gengæld så tror jeg der er noget flod hernede, og der plejer man at kunne finde sand. Ja, præcis, det er lige præcis det jeg er ude efter. Og jeg ved faktisk ikke hvor meget sand man skal bruge til at lave sådan en flaske, men nu tager jeg bare lige nok i hvert fald. Og jeg skal ikke bruge en gul blomst til noget som helst. Så det jeg skal bruge for at lave en potion, det er... Hvad hedder det? Det er en flaske. Og det er... Ej, ved I hvad? Jeg har dummet. Jeg har simpelthen dummet. Ved I hvad man skal bruge til at lave en potion? Der skal man bruge netherwort. Det kommer jeg i tanke om nu. Så det vil sige at jeg kan ikke lave en potion nu. Simpelthen. Jeg er nødt til at tage tilbage til det nether. Jeg var faktisk tæt på lige før at ødelægge den netherportal der. Udelukkende for at sige, nu kommer jeg aldrig tilbage til det nether. Men det kommer jeg ikke til at kunne. Fordi jeg skal simpelthen ned i det nether og hente en forbandet nether rock. Ej, det er simpelthen utroligt. Nå, der er ikke andet for. Jeg har heldigvis faklerne, jeg har styr på det. De må vokse i den nether fortress jeg fandt, så det er back to the nether. Det irriterer mig lidt det her. Det er fordi at det er en ting jeg ligesom bare kunne have taget med. Plus at jeg lige var blevet enig med mig selv om. Kender I det når man siger til sig selv, okay, nu skal jeg da i hvert fald ikke tilbage til the nether mere. Nu er jeg færdig med det. Og så skal man alligevel tilbage til the nether. Damn. Nå. Men jeg har jo den her sti med fakler derhen, så jeg løber lige hen til det her nether fortress, og så ser jeg, om jeg ikke kan finde nogle netherwarts. Nu er jeg så kommet hen til netherslottet, og ja, der var lidt længere, end jeg egentlig lige huskede. Og jeg er ligesom lidt nødt til at lægge en plan, tænker jeg, for sidst jeg var her, der var det ved at gå en lille smule galt. Der er blandt andet de her magma cubes, jeg skal passe på. Jeg er ret sikker på, at hvis man kommer i kampolage med sådan en, så dør man rimelig hurtigt. Og så selvfølgelig er der gas, man skal være opmærksom på. Der flyver blandt andet et rundt der, kan jeg se. Og så er der de her blazes, som man også skal være opmærksom på. Så der er lidt forskellige ting, man skal passe på, når man er hernede. Og det jeg er på udkig efter, det er jo de her netherwarts. Jeg læste lige lidt om potions, bare sådan generelt, fordi jeg tænkte, det ville ikke være helt dårligt at vide bare en lille smule om dem, inden jeg begyndte at skulle lave dem, og sådan også i forhold til achievementet. Og det viser sig faktisk, at man slet ikke behøver netherwarts for at klare. Ja, undskyld, jeg snakker lidt, jeg er lidt ukoncentreret her, så bare lige sådan, tak skal du have, mange tak.
Så kan vi få lidt ro og fred. Men man behøver faktisk ikke engang netherwarts for at lave de her potions. Desværre. Så kunne man bare have brugt redstone. Men så jeg alligevel, at for at lave de sådan lidt stærkere potions, altså potions man kan bruge til noget, der skal man faktisk have de her, netherwarts, for ligesom at kunne lave videre på de her potions. Så derfor tænker jeg, at jeg egentlig er interesseret i at få fat i nogen alligevel. Så. Så fik han vist lige øje på mig, hva'? Nej. Hvor mange pile har jeg? Jeg har 2 pile. Så det er ikke fordi, jeg er helt vildt interesseret i at bruge dem på at slå ham der ihjel. Sådan, farvel og tak. Og jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Jeg vil lægge en plan og sådan noget, før jeg hoppede ned. Nu hoppede jeg godt nok bare herned. Men jeg skal jo finde de her netherwarts, og de plejer at være sådan nogle netherwarts farme, så vidt jeg ved. Og de skulle gerne være et sted hernede i det her Nether Fortress. Og jeg tænker, hvis jeg overhovedet ikke kan finde nogen, så må jeg tage til takke med... Wow! Okay. What is going on? What? Hvor små kan de blive? Altså, come on. What? Jeg er stadig ikke blevet ramt, det er meget godt, men... Shit, de er små. Hvorfor er I så små? De er rimelig, altså de har ikke rigtig så meget at byde på, har de det? Jeg synes stadig, jeg sidder bare og spammer lidt. Collateral damage. Ej, hvor er der mange af dem. Okay, man kan ramme flere på en gang. Det er måske også en af de nye mekanismer i 1.9, tænker jeg, at man nu kan ramme flere på en gang. Så nu er vi også færdige med det for i dag. Og jeg fik det her 2 af de her magma cream, og dem mener jeg, man kan bruge til at lave potions med også. Så det er ikke en dårlig ting, dem tager jeg gerne med. Nå. Men det ændrer ikke på, at jeg stadig skal finde nogle netherwarts. Og det ser altså ud som om, at det ikke er en farm, der er super rig på netherwarts, den her. Eller et fortress, der indeholder super mange netherwarts. Tak, farvel og tak. Og jeg prøver lige at løbe den her vej. Og det er jo ikke så fedt, fordi at det var ligesom grunden til at komme tilbage hertil. Det var ligesom for at finde de netherwarts der. Det var da utroligt. Så finder jeg en fortress, så er der ikke nogen netherwarts. Og ligesom op, det er præcis den samme historie, der gentager sig fra før, hvor jeg var op i den der village der. Gå op i en village for at finde, altså den eneste grund til at jeg leder efter en village. Jeg skal jo ikke bruge en village til noget andet, end jeg gerne vil finde det her... hvede, så jeg kan bage det brød for at klare det achievement. Det samme her. Jeg tager hele vejen tilbage til det nether. En livsfarlig mission. Udover det. Så det er jo vildt farligt, da jeg løber rundt hernede. Bare for at finde nogle netherwarts, som jeg egentlig ikke behøver. Ligesom jeg også bare kunne have, have haft den farm der. Og så bare ligesom ventet på min egen lille farm, jeg havde lavet, at den var vokset færdig. Men nej, jeg skal absolut finde en village. Det samme her. Og så får jeg bare intet ud af det. Altså, det er lidt utroligt, synes jeg. At jeg ikke har heldet med mig mere, end det har været tilfældet indtil videre. Men sådan er det åbenbart bare nogle gange. Hvad er det ikke hvad er det her? Nå, det kan jeg ikke bruge sådan noget. Okay, jeg må nok bare desværre indse, at jeg ikke får nogen netherwarts med mig den her omgang. Og så i stedet for at hoppe op og så lave en potion med redstone. Så jeg løber altså hele vejen tilbage til min portal, og så laver jeg en redstone potion. Så ja. Vi ses på oversiden, eller oververden, eller hvad man siger. Nu er jeg så tilbage på den rigtige side af helvedesportalen, nemlig jorden. Og heroppe der er det, jeg skal lave en potion. Jeg må sige, jeg synes faktisk, det er ret rart at være tilbage. Ja, som sagt, jeg er ikke vild med det nether. Det er bare ikke mig. Jeg bryder mig ikke om det. Og sådan er det bare. Jeg skal have lavet mig nogle flasker, og så skal jeg tage min brewing stand. Og så skal jeg lige have fyldt flaskerne med vand, og det kan jeg jo passende gå over og gøre i brønden, som er lige her. Yes. What?
Så fylder jeg flasken med vand og kaster den ned. Det er jo meget god mening. Der er ikke plads med et inventory, og så... Ja, det er faktisk bare lidt sjovt. Det er lidt sjovt. Det kan vi godt grine af. Okay, jeg skal have brewed en potion, så jeg sætter den ind der. Og jeg har ikke noget redstone. Jeg har ikke noget redstone. What? Hvorfor er det, jeg tror, jeg har redstone, når jeg ikke har redstone? Jeg skal bruge netherwall alligevel. Nej. Nej, en kæmpe fail. Jeg ved ikke, ja. Det er ukoncentration af allerhøjeste grad. Det her. Ej. Jeg skal da ikke bruge en... What? Jeg skal ikke bruge netherwall. Jeg kan bruge alt muligt andet. Hvad er det, der foregår her? Hvad er det, der er deroppe? Er det magma cream? Får jeg ikke det, hvis jeg gør? Det er lidt mystisk, det her. Hvad er det, jeg skal putte derop? Er det en netherwart, der skal være der? Så der skal være en netherwart for at få det til at køre, eller hvordan er det, det fungerer? Vandflaske. Jeg skal bruge en netherwart. Okay, nu forstår jeg. Det er bare mig, der ikke har styr på mit facts. Jeg skal bruge en netherwart. Ærgerligt, det vil sige, at jeg har spildt en masse tid på noget, som jeg faktisk overhovedet ikke fik noget ud af. Det er jo lidt en joke, men sådan er det nogle gange. Jeg må drikke en tår vand, og så må jeg sige, sådan er det. Skål på det. Det var alt for den her episode. Hej hej.